For at tjekke leveringsstatus på din ordre, skal du logge ind på saxo.com. Når du er logget ind, skal du i øverste højre hjørne klikke på Mine ordre. Herefter klikker du på ordrenummeret for den aktuelle ordre, du vil følge. Klik herefter på linket Følg din pakke. Du får nu en oversigt over, hvor din pakke befinder sig.